hjemmeside, du skal ind og ændre deres spilkategori, du har gang i, eller hvordan? Jamen, det gør jeg også ind i det der Mobcross, der skriver den, jeg skal for eksempel sætte, om det er til voksen-content på Mixer, og der er en description for YouTube, så... Okay. Og det hele, så nu hvis man går ind og kigger... Hvad skulle den, hvis man lige går ind? Ja, den er noget bagud på YouTube, kan jeg godt se. Der på min kanal der. Den hedder Quick Run. Ja. Og så går vi lige på Mixer, skal jeg se. View Channel. Hvorfor den sat ind på World of Tanks Blitz? Det er ikke rigtigt. Broadcast. Tanks der. Sådan. Og hvad siger den her? Og vi er på vej ind der. Og der er ikke lyd på der. Ja, vi kan også godt sådan fornemme, hvor chatbeskederne kommer fra med det lille ikon. Ja, det var det, jeg gik meget op i, ikke også? Det. Går vi lige ud i den der. Skulle der gerne være kommet en tongs frem, det er der også. Det. Og der skal vi ikke have lyd på, sådan. Ja, forsvandt derfra. Der har vi Gamer, han har lige skrevet der, og Omami har vinket der. Så skal jeg bare lige have den der chat ud, så jeg kun skal holde øje med én chat. Den skal jeg sætte ind og hente. Der, og så skal jeg... Den skal bare lukkes, den der. Den der skal også lukkes. Nu skal jeg lige lukke alle der. Jeg har jo stort set gang i... Hold da, nu har jeg, og så skal jeg lukke den der. Den der. Den der. Så har vi jo Marvi, og nu kan jeg bare nøjes med at kigge på en chat, så nu får I så lige et run på tanks her. Og nu kan jeg i hvert fald se, hvor I skriver fra. Jeg kan se, at den, jeg har skrevet for Mixer, så har Bumle skrevet for Twitch, så har Bumle skrevet for YouTube, så har jeg skrevet på Facebook, så har Gamer skrevet for Twitch, og Umami har skrevet for Twitch. Og det her, det er så World of Tanks. Og det her, det er en... Pissegod tanks. Jeg er bare pisse dårlig til at spille den. Nå, lad os prøve den. Det er en medium tanks. Let's go. Så hopper jeg igen, så kan jeg lige befærde dem med det her gold run. Ja, gør det. Ja, tak for hjælpen, Bummel, indtil videre. Vi skal nok have trimmet noget mere, så kalder jeg igen, mand. Ja, men gør det. Det er godt. Du, hej. Hej. Sådan. Nu kan jeg i hvert fald følge med i de ting, der bliver skrevet her. Må vi se, hvordan det går. Vi er... sat med noget pis. Okay, de vil gerne have den kant. Lad os prøve at se, om vi kan finde ud af det. Godt over igen. Så det er fordi, det er... Okay, let's go. Vi er lige lidt bagud her. Arne. Det er fordi, jeg her, der zoomer jeg ind ud på... Tak skal du have, gamer.
6, det skal jeg lige ikke have. Jeg skal bare ikke have den der 60 TP'er til at skyde på os ned bagfra. Ah. Fuck. Nå. Vi kommer også lige lidt skævt ind i kampen her. Jeg vil slet ikke have stået der, jeg vil have været oppe i den anden ende af den anden lille by der. Så. Vi finder en anden tungs. Vi tager lige en, hvor vi kan slappe lidt af samtidig. Jamen, jeg er jo lige lidt nysgerrig her, som sagt. Det her har jeg jo ikke prøvet før. Niklas, hvor han fanden er det, jeg flytter på den der, hvis Niklas han er herinde, det ved jeg ikke engang, hvad. Nå. Sæbe, vi kører herovre. Skal jeg lige over på chatten her. Nu spiller vi så artilleri til den, der ikke har set det før. Og der gælder det bare om at stå stille og ramme alle modstanderne, når de bliver fundet af vores team. Lad os se, om vi kan hjælpe dem her. Goodbye. You're out. I am so cruel. I am so cruel. Få nu den der frugato spaghetti ud der. Ellers tager jeg ham fandme ud. Jeg får en kima ud der. Der kan vi da splashe ud, kan vi ikke? Kan vi ikke splashe ham ud her? Kan vi ikke bare... Det er jo vandet, det der problem er. Vandet tager også energi, ja. Åh, det klarer de selv, der er der altid noget. Åh, satan. Siger det.
altså bare ikke snappe den her. Den kan ikke snappe. You're up. Affæren, hej Claus. Ja, vi er lige ved at prøve at sætte det op her, så jeg klarer, jeg skulle en complete mission. Det var fandme da nice. Complete endelig mission nummer 12. Jeg ved, hvad man brugte lang tid på, mand. Kan vi ramme ham? Ja. Må jeg lade hjælpe mod den her. Og han får en numse 6 nu, ham der. You're dead. Du klarede jo meget godt, at jeg klarede lige en mission. Det var sådan set det vigtigste. Det var eddermame også længe siden her. Jeg har gennemført en. Fordi jeg er Niklas glad, så er jeg på vej op mod en ny præmietankstemme. Det er ikke 907, tror jeg nok den er. Nå, hvad er der så af missions der? Nej, det er ikke dem der, vi skal se på. Det er dem der. Hvad er det der? Åh, jeg skal vælge en mission. Hej Mark, velkommen til. Objekt 62, det er den jeg var på. Der er lige lidt, vi skal igennem inden her. Nå, hvad skal vi prøve at køre i? Hvad kunne I tænke jer at se? I er pisselige, der er ikke nogen af jer, der spiller World of Tanks. Vi kan tage den her nye russer, vi har fået præmie her. Den er faktisk okay, den der. Okay.
Nej, jeg har i hvert fald ikke streamet så meget, som jeg plejer at gøre. Det vil jeg give dig ret i, Mark. Det vil jeg give dig ret i. Men nu skulle det gerne blive lidt bedre. Var der ikke din hækkeltaske med, skal jeg? Nej, der har jeg med den her til. Hey. Skal jeg spørge om, hvorfor du sidder og piller det op, eller? Nej. Nå, okay, eller jeg spørger. Jeg har mistet en mask. Jeg skal lige sige, at du har glemt en mask på starten derude. Nej, der var ikke på starten i her år. Okay. Jeg er mere nu der til nu. Men det klarer jeg aldrig, tror jeg lige. Nej, Russian accuracy. Der vil jeg spole. Han har udset sig den lange ende af skrådet. Prøv at se ham der. Ja, han er klar. Han ligger lige i 80 spring, så jeg siger, du kan godt lade det være. Jeg har helt glemt eventyret om handkatten Amanda. Jamen han ligger her stadigvæk. Dorte, hun sidder herinde og hækler. Og har lige været nødt til at trække lidt af sin maske op. Og har så hun lagt garnet på gulvet. Og det følger Amanda meget med i de der længder af garn, der ligger der. Dem kan man jo fedt med. Okay, vi var defensive, nu er vi offensive, og vi er bagved. Kan du anbefale et spil? Jamen altså, World of Tanks, som jeg spiller her, det er da i hvert fald et spil, der er gang i sådan ren actionmæssigt, og så er der også det andet spil. Piglet Stand, hoster mig nu. Jeg siger mange tak for host.
er bare bange for ham der, han ser mig lige snart jeg kommer her. Så spiller jeg et spil, der hedder Old School RuneScape. Det er nok det, jeg bruger mest af min tid for online gaming. Kom så, LT, den kan du godt klare, når den er. Han troede lige, han skulle run. Det skulle han ikke. Bag stenen her, så ikke bliver jeg lige blevet spooket. Nej, jeg er for mange, mange, mange år siden, Mark. Det er så lang tid siden, så det er lang tid siden i gang til. Jeg kom med dig, Bruno, du har fuld HP. Så jeg har aldrig rigtig spillet, det må jeg indrømme. Det er jo, som de siger, WoW og... Det var artilleri, der slog mig ind der. Ja, det var fruen, der sidder bagved her, Omar. Det skulle være sådan en WoW og RuneScape 3, det skulle være sådan to spil i samme genre, og så er der så det, der hedder Old School. Det er ikke helt det samme, men samme game-koncept. Jamen, det er det også, Mark. Det er, jeg har jo ikke spillet det. Umami, vil jeg våge påstå, ved mere om det, end jeg gør. Jeg har da noget lidt. Jeg har da spillet 44.347 kamp. Spiller jeg S3. Ja, det er det. Og hvis I ikke synes, at Umami skriver helt perfekt dansk, så er det fordi, han er nordmand. Så ved I det. Vi er en blandet flok af skandinaver, der spiller RuneScape og RuneScape 3, og der er nogen, der har spillet RuneScape Classic. Skal vi se, om vi kan få det her. Det er sådan en lille spider tanks her. Det hedder en light tanks. Lad os se det. Og det er godt spotter, man. Attention! Skal vi lige løbe og se, om vi kan... Vi skal lige over have spottet der. Hvad har vi? Et ar til, okay? Se på nu, Frog. Ja. Ja, men jeg synes, vi klarer det godt. Undskyld. Ja, men jeg er spider, så jeg skal ud og scoute. Skal du ikke køre ind i mig, vel? Start med undskyld, Mark. Men ja, de er gratis. Alle spil, og det her World of Tanks kan du også spille gratis. Det her kan... Hvorfor har vi alle de lagspikes? Det er sgu også fint, ja. Nej, skal vi ikke have... 800 penge, 900 penge. Ja. Det er en crusader der. Jeg er spooket. Og bærer 3-0. Det går også fantastisk for vores hold, ja.
fanden laver en TDR en heavy der? Er der ikke nemt at spille tanks, når alle vores bedste tanks, de har gemt sig? Gør ligesom manderne, vi smutter. Ja. Hvis nu hele vores hold ikke stod herovre, det er jo latterligt, der står over os. Ikke nemt at køre, når man eller skyde ned, når der er no gun depression. Nej, så kommer han ind, mand. Så er der pis. Ah, sæt mig. Ja, sådan er det altså at spille ned i de her low tiers der. Det er sådan lidt mere random. Det er lidt mere random. Men det ligner jo heller ikke noget, at vi havde alle de tanks stående deroppe. Det er jo... Jeg må godt stå en enkelt, men der skal ikke stå den største heavy tank, som den største ting, det er. Vi har, skal jo ikke stå deroppe. For så når de endelig kan se noget, så er det fordi resten er slået ihjel, ikke? Det er jo latterligt. Hvad fanden er det for battle achievements? Hallowns med det andet, hvad fanden er det? Og den er ikke så tit, man får det. Og jeg har fået den 17 gang. Åh, hvor mange tanks har jeg? Dem her. Det er mange. Det kan vi vel se hen i tech tree, tror jeg. Ja, de tabte selvfølgelig den der, for jeg er klar. Nej, det står sgu ingen steder. Ja, står det search record? Nej, der står kun, jeg har lavet 218 tanks, har jeg forsket og haft. Jeg er mest til de store og de langsomme, det må jeg nok kende. Det er nok der, jeg har min største force. First class, hvad fik jeg så for en medalje? Orlix.
Prøv at se en Crusader der. Nå, skal vi tage en stor tung, en der kan tage nogle tæv. Vi kan tage en tysk, jeg er stor tysk, stor fed tysk. Ja, vi tager en, vi tager en tysk, stor tysk, stor stor tysk, stor maus, maus. Nu ved jeg egentlig heller ikke, om min alert-spot og alt det der virker. Det går jeg ud fra. Det har jeg også siddet lavet. Må jeg se, hvis der kommer nogen, om der sker noget. Hvad er det, jeg siger her? Er der godt, at det er Figlet? Figlet La Stand hostede mig. Nå, skal vi køre det, de kalder bananen over, så kører vi den her øje. Det her, det er Tier 10 match, det er det højeste level, man kan blive i tanks. Det hedder Tier 10, eller level 10, om man vil. Men det bliver kaldt Tiers her i tanks. Ja, den er langsom. Ja, den er ikke så lang. Men til gengæld så har de proppet meget jern på, så den er... Og alt for meget optimal. Kom nu over, vi er 277. Vi skal op og have den anden kant op. Hvis de ikke vil have bananen, så tager vi den. Skal der ikke stå og forære dem den? Sætter vi lidt mere penetration på, ja. Ja, det kan du se inde, hvad den lille chatfox der. Den her har 3000. Det er en af dem, der hejler mest i hele spillet. Hvordan fanden kunne den vise den der? Du kan, det er da altså ikke noget, du bare kører ind i mig i 100 hver gang, du vil ud, vel? Så kommer vi andre, hvis vi ikke går frem og kan hjælpe dig, vel? Ja, det skader meget godt, hvis jeg nogensinde rammer, så gør den. Har vi captured deres base? Vi har kappet mod... Hold da op. Ja, det er godt. Men vi vandt på cap. Det er godt nok sjældent på det map her, man vinder på cap. Og så slet ikke i Tartikler, men vi trykkede alle deres heavy over i det hul der. De kunne hverken komme fra vores base, så det var sådan til mig. Det var en lortekamp for mig. Nå, jeg tror, jeg ligger i bunden her. Ej, jeg ligger sgu ind. Og jeg spottede også noget. Ja, det går da. Det var en kort kamp. Nå, hvad skal vi prøve at køre?
Hvad kan jeg godt lide at køre? Jeg kan godt lide at køre TD, jeg kan godt lide at køre Heavy, så jeg kan godt lide at køre Arctic. Jeg har også en stor, kæmpe Mojtang her. Den er simpelthen så dårlig. Hvordan går det ind med research på den her? Kan vi snart være? Ej, jeg har ikke noget. Pisses. Ja, men det skal jo køre, så får jeg jo aldrig XP på det. Nå, El Haluf hedder den her bane. El Haluf. Og så er det så en Tire 10, Mads. Det kunne jeg så godt have undværet. Absolut ikke en chance, jeg nyder at spille den her. Jeg ved bare, når man er så langsom, så plejer de gerne at være kommet frem. De andre, så står de her og venter på en. Lige nede i det hak her, der står de og venter på en. For sådan nogle langsomme tanks som mig. Jeg kommer over hverken frem eller tilbage her. Og jeg har ikke sixsense på, så jeg ved ikke, hvornår jeg er spottet og undskyldninger tårner så. Ej, hvor har jeg lag. 9-9-9-9-9 lag. Ej, pis os, kom nu. Det er så det, den her gun gør. Den fjerner spillere.
Der er sket et eller andet. Jeg kan ikke lige se, hvad det er. Lidt øjeblik. Jeg sidder lige her. Tak for dit follow, super. Jeg har bestilt filmerne. Jeg glæder mig så meget til, at de kommer, så det kan være. Det er utroligt, jeg ikke kan komme igennem ham. Sådan. Nå. Kan lige nå en eller to mere her, må jeg se. Nå, skal vi tage en svensk TD'er her? Tank Destroyer, tager vi her. Er du her, Niklas?
Jo, og havde jeg lige lagt det, jeg tror det er nok, det er. Det var da utroligt, jeg har det lagt hele tiden, når jeg lige skal skyde det sådan. Hovedparten af det spil, ja, det drejer sig om at kunne relocate så hurtigt som muligt. Åh, der kan jeg, de har aldrig trykket dem, det er helt bagved mig. Ja. Kan man komme herud og stå ind? Jeg klider. For fuck's sake, altså. Kan man så komme over her, eller? Det kunne vi. Det var heldigt. Mister de hele den by der. Vi kører op og stiller os i byen igen. Okay. Oh, nu tabte de der så også helt den anden side. Armen for helvede. Kræfterne spuglet.
Kæft, hvis jeg ikke havde det lagt, jeg ville det gøre noget sjovt. Jamen se, så rykker jeg tre tanks tilbage også, når jeg skyder. Nå, vi tager en kamp mere, så kalder vi det for i dag. Nu har jeg fået min chat op på stream, så man kan se, hvor folk skriver fra. Og jeg har fået det til at køre nogenlunde. Nu skal jeg bare lige finde ud af med og de der alerts og det der, det kører helt som skal, det er nok sådan lidt mere bad. Jeg tager den her. Nørteri til at slutte af med. Ved det dagens sidste kamp, så vil jeg da sige tak fordi I kiggede med. Og har overlevet alt min dimsen og dumsen og hvad der er så sket. Nej, det har du ikke gjort, Claus. Har du fået fedt, eller? Sådan. Tillykke, Claus. Sæt med i orden, ven. Jeg lige tilbage på den her. Sådan. 270 var det på sidste kill også, du fik den, eller? Okay, det er sagt med i orden, Claus. Tillykke, tillykke, tillykke.
Åh nej, nu sidder der ikke igen. Ja, det kan jeg sgu godt forstå, Claus. Det er fandme også fortjent. Velfortjent, vel. Så er det bare at glæde sig over Servos og Calafight Queen, ja. Som sagt, jeg vil gerne hjælpe dig med Calafight Queen, når vi når så langt. Det har jeg sagt til dig. Nå, nej, du er jernmand for helvede. Åh, sad, men... You made your choice, boy. Ja, smule gerne. Ja, det er sat med i orden, Claus. Tillykke med det, ven. Fandme flot. Fandme flot. Jo da, helvede, så man hele tiden kører rundt om der. Alt det lag kunne vi godt have taget lidt mere. Jeg står nede 113 sekunder, det er okay. Skal vi tage en sidste, så bliver det lidt for alt. Skal vi tage en ordentlig skyder? Ja. Affæren, hej Danny. Velkommen til, ven. Velkommen til. Nej. Jeg har
76 levels tilbage til max. Ja tak, ja tak. Men nu har jeg siddet og rodet med, jeg er jo gået i gang med, jeg streamer på flere platforme på en gang nu, så nu skulle jeg have brugt i går og i dag, og i dag er det blevet bedre, så ellers så går det hele sgu godt, ja. Jamen jeg streamer på Twitch, og jeg streamer på det, der hedder Mixer, og så streamer jeg på YouTube, og jeg streamer på Facebook. Og det er det så dagens sidste kamp for mig, skal jeg i bad, og det er arbejdsdag i morgen, og der er alt for meget lag her, jeg kejler i rundt, ja. Det var metaldrag, lad vi lige stå her der, det er også godt nok. Skal vi lige tage, skal vi lige tage en over på den der? Ej, hvor er det irriterende, det er lagt. Det er jeg helt kraftedet med hele tiden. Pis os. Pis os. Nå, skal vi lige tage en hurtig sidste kamp eller andet? Hvad skal vi køre i? På Morgel. Nå, det er det bliver aftens sidste kamp. Hvad har vi Stuken? Hej Stuk, velkommen til, ven. Og Wonderkid, velkommen til. Sefe, velkommen til. Hvor fanden kommer I fra, alle sammen? I lige hoppe på. Velkommen til, alle sammen. Som sagt, jeg er i gang med at teste af alle mine ny platform, jeg streamer på, så vi padler bare rundt. Nu har jeg brugt de sidste par dage på at få 4 chats ind i en chat, så jeg kan sidde og se, hvor I skriver fra og lægge chatten lidt op i. I streamen, så jeg kan se det. Den er måske ikke så optimal til at være det, man kalder brugbar endnu. Og du rater mig, det er, jeg har ikke fået noget at vide om raid.
Men tak skal du have, Bumle. Eller Stuk, undskyld, det er Bumle, han har siddet med. Nå, hvad er vi? Vien tager 8 match. Okay. Og det vil sige, at vi er den største tonk i spillet. Det er den her bane i hvert fald. Kør nu udenom, Hellcat. Tak. Så nu går jeg over på det, vi kalder det klassiske heavy sted. Det er dernede i J5. Juliet 5, som jeg vil kalde det. Men velkommen til alle sammen. Har du fået din kappe, bror Stuk? Jeg var inde og se, du tog... Næsten Inferno Cape her forleden dag. Næsten Inferno Cape. Næsten. Du fik den ikke, men du fik næsten. Ej, hvor har jeg lagt. Kom nu, lad være. Hvorfor skriver du SOS? Jeg kører lige bagved dig, IS. Ej, du skralder stadig. Ej, jeg synes det, jeg sad. Vi sad også og dimsede der. Hvad var jeg fandt af bødspuglen? Da du var inde og suk der, jeg synes satme, du gjorde det godt. Det må jeg sgu ind om, det så sgu cool ud. Og Pershing. Ja, det er den her tank, den kan nemlig skyde. Den kan skyde hårdt, den her. Ja, det er den penetrate, jeg har. Ja, kom så, KV, kom så. Rework, KV2, kom så, you got the power. Kom der ikke en tongs med der, det gør det. For fuck, sat med deres kom. Hvorfor skal du også stå derinde? Vi vil bare blive sådan en piskonkurrence der. Yes, hvis du ikke snart giver noget plads, så bliver det sgu svært der. Ej, jeg gider ikke mere den der is, han laver ikke andet bare stå der, han ved ikke noget, ja. Så kan han få lov til at stå der alene. Så skrid! Så vi andre kan stå der. Lad dig være med at stå der, Churchill. Nå, så får vi da snart noget af ham. Ej, hvor har jeg lag.
kommer de andre og tager dem bare ud til højre, eller lige om lidt. Så klarer vi den lille opgave. Jeg vil sige tusind tak til jer, der har fået med på de forskellige steder. Vi skal lige have trimmet lidt, om vi skal køre på 4 platforme, eller vi skal køre 2, 3. Det er det, vi skal finde ud af her med fremtiden. Steel Warren. Vi blokker også meget, skal jeg gøre ind. Og kun 27, hold op, du er ikke meget interesseret på det. Nå, så tusind tak for i dag. Tusind tak for followers, tusind tak for raids. Det har været spændende at prøve at streame ind over flere, og det fortsætter vi selvfølgelig med, når vi streamer igen. Så kan I have det godt. Vi snakkes ved. Hej.